Hele kroppen. Sådan. Tag du en pause, Skøn? Du har gjort det godt. Tag du en pause. Er du træt? Ja. Godt. Du har også gjort det fint. Det må man jo sige. Nu har du reddet en hel væg ned på en halv time. Hvad? Godt, Skøn. Du begynder at blive fint nu. Prinsessen med hammeren.